Jamen, det er da i båd, ikke? Jamen, det er da nok, der er flot hånd. Vi har ingen net, har vi? Nej. Hold kæft, mand! Hold kæft, du kæft. Dæk. Hold da åbent, far. Jeg står lige og filmer det. Nede i vandet. Jamen, jeg har også lige haft den. Ja, sgu. Høft, den er stor. Nej, det er der alt for tiden. Var det på blink, eller hvad? Det er på ej. Okay. Men der er jo også plads nok hele vejen i over. Ja, ja. Du skal bare hen og op, der er et busk der. Hvad? Hvis den har jeg op, der er et busk der. Nej, op der. Nej. Ja, nu skal du være klar på det, fordi at der er noget, der kommer. Du kommer ikke af mig snukken sådan, der er noget, der er lurer. Ja. Ja, det er god nok. Jeg har et underklip. Hej. Nå. Der. Hold. Hold. Vent. Ja. Lige vent. Gælder. Ja, det gælder. Ja. Tag den kæ derhen. Hold da. Krogen er jo. Nej. Jo. Krogen er jo. Ja, uld og skyld dig. Ja, ja. I dag går i stykker i gælderen. Tag den over i den anden side. Nej. Hæft, mand. Ja, det er mand. Det er helt nærmest, mand.